Goddag alle sammen, og velkommen til Folks Games. I dag, guys, skal spille et helt nyt spil på kanalen. Og det hedder Pizza Factory. Og det passer mega godt med musikken, vi starter, fordi det her, det kommer til at blive mega, mega fedt, guys. Vi skal bygge vores egen pizzafabrik, og jeg glæder mig helt vildt meget til det. Det første, vi skulle lave, det er at lave sådan en pizza dropper, tror jeg det er. Pizza dope is worth 50 cash. Og så kan vi købe sådan en pizza sharper her, og vi får nogle penge. Jeg ved ikke helt, hvordan den her virker, og hvordan vi gør de her ting her, fordi, ja, som vi ser, så er det rimelig nyt, men så kører den derover igennem. Fik bare det 50 kast der. Okay, det her musik her, det går godt nok amok, vil jeg lige sige. Holy moly, det går amok, det der musik der, det er godt nok voldsomt. Men ja, så kan I se, bum, 50 mere. Så lige nu, der har vi lavet den der, og så skal vi så have pizza shaper, som kommer her til 150, det er det næste, vi kan købe. Jeg glæder mig mega meget til at finde ud af det her. Hvordan det her spil fungerer, nu kan vi købe den, bum, så må det jo gøre et eller andet. Der står der, når det så er blevet når den er blevet sådan skæret ud, så er den, hvad fanden skal jeg lige for der, så bliver den altså lige $100 værd i stedet for. Så på den måde får vi flere penge, og så det næste, det er tomatsovs, som vi kan lægge på. Jeg ved ikke, hvad det her herude er, lad os lige prøve at gå herude og se, hvad det er. Hvad er det her? Restaurantgulv, og så vi kan også se, man skal sådan lige stille arbejde sig op. Så lige nu der tænker jeg, at vi får den her når, til 300, så vi kan få nogle flere penge. Så det burde vi have nu, det køber vi nu. Og så får vores pizza, så bliver de 175 værd. Det ligner ikke helt en pizza nu, men nu får de da i det mindste tomatsovs på sig også. Og det er meget nice. Så skal vi også have noget ost på. Altså vi skal lige have sådan færdiggjort de her, den her, hvad kan man sige, pizza del her. Så vi sådan får færdig pizza, ikke bare sådan pizza med tomatsovs og så videre og så videre. Det bliver sådan lidt. Men jeg ved ikke, om man kan sådan på en eller anden måde opgradere de her maskiner her. I don't think so. Jeg tror bare, okay, den der laver bare sådan en firkantet dej, og den der gør dem så runde. Ah, okay, og den der putter tomatsovs på. Mega nice. Så Mads han kommer lige her og tjekker min dejlige pizza-restaurant ud her, det er sgu super. Og lige om lidt, når den her pizza dig her, den er rullet igennem her, jeg ved ikke hvorfor der er sådan... Nå, det er så lige meget, den kan rulle igennem begge bånd her. Så ved jeg ikke, der er en menu herude, og det tror jeg, det er sådan noget VIP, noget med køb. Det ved jeg ikke, Infinity Customers og alt muligt, jeg ved sgu ikke lige helt, hvad delen er gået på. Vi køber den her, nu får vi cheese på, og nu bliver pizzaen altså 275 værd. Så er der dual topping af der, så vi får noget, hvad kan man sige, lækkere ting på. Jeg tænker, jo mere vi investerer i de her ting her, i forhold til, det er som om det begynder at gå hurtigere, synes jeg. Gør det også det, eller hvad, eller bare fordi, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, jo mere vi investerer i det, jo mere får vi for pizzaen, jo hurtigere får vi penge. Og jo hurtigere kan vi komme i gang, f.eks. få noget restaurantgulv og sådan noget der. Det er noget med, at tror jeg i hvert fald, som vi kan se her, man kan få sådan en restaurant ved siden af, så vi både har fabrik og så restaurant og så videre, så på den måde får vi så kunder ind og sådan noget. Så lad os lægge den her ind her, nu har vi dual adder her, som ligger sovs og pepperoni på, lidt afhængig af hvad det er. Okay, nice, så får vi lige, eller ja, det er en pølse, den putter på. Og det er så pepperoni der. Det næste, det er så en ovn, så pizzaerne bliver bagt. Det kan godt være, at de selvfølgelig i stedet har en værdi. Jeg ved ikke lige, det er frysepizzaen til nu. Lad os sige det. Vi skal i hvert fald også have en ovn her, den til 1500, den får vi lige om lidt. Vores pizza er nu 400 værd, så når den der pizza der, den er afleveret, så har vi altså råd til at købe en ovn, hvilket er mega nice. Så den får vi lige her, bum, nu har vi en ovn, og nu bliver vores pizza altså 550 cash værd. Jeg vil sige, dog, det er en ret dyr pizza. Jeg ved ikke lige helt, om jeg vil gå ind og investere i sådan en dyr pizza der, men ja, okay, whatever. Sådan der, jeg tror, vi har sådan set opgraderet alt det, vi kan nu. Og der er kommet noget nyt herovre, hvad er det? Dessert pizza convero. Okay, det ved jeg ikke hvad, det ser ret cool ud. Men jeg tænker, vi hopper en tur herover til den her restaurantdel her og køber det her restaurantgulv her. Det er i hvert fald rimelig godt. Så skal vi have nogle walls, og restauranten også, bum. Okay, jeg ved ikke lige, og så kan vi få køkken. Vi kan få bord ind for 6.000, stole ind for 6.000. Indgang for 6.000 og vindue for 4.000. Jeg vil sige, et køkken vil nok være okay at investere i. Lad os få et køkken. Og så kan vi få menuen der og alt muligt. Wow, det er mega cool der. Jeg elsker det her. Jeg synes det er jeg kan rigtig godt lide konceptet der. På en eller anden måde synes jeg det er sgu. Man har sådan en masse valg. Så er der dispenser, pizza dispenser. There's nothing on your menu. Jamen det ved jeg godt. Jeg beklager lidt. Cup dispenser. To er vi. Jeg ved ikke hvad det er. Jeg ved ikke helt hvad det er. Lad os lige prøve at tage en cheese pizza dispenser. Sådan der. Okay, kan vi så og så det næste, det er sauce pizza, lige med 7. Og det får vi først, når vi har fået 7 glade kunder.
Så nu har vi faktisk fået den første pizza, vi sådan kan sælge herinde. Og alle mulige ting herude, der er også restaurant patch. Vi skal have en restaurant patch, så man ligesom kan gå herinde. Vi skal have chefuniform, vi kan få alle mulige uniformer her. Pizza box hat og alle mulige cool ting, jeg synes det er ret cool. Og vores pizza ruller ind her, vi får masser af penge. Jeg tænker, at den her, det må være den næste, vi skal have. Vi har lidt dyrt her, der hopper lidt med mig rundt for at tjekke min restaurant ud. Jeg ved, at jeg egentlig selv kan gøre mig selv til en pizza. Vi prøver lige her. Weep. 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 Nej, okay. Det går ikke. Ja. Lad os lige prøve at hoppe en tur herinde. Og se, hvad der er herinde. Det der musik der, det går godt nok rimelig meget amok, vil jeg sige. Men det er okay. Det er cool nok musik. Der er en, der gerne vil have pizza. Hvad gør vi så? Kan jeg gøre noget? Kan jeg gøre noget? Ja. Cheese pizza. Der. Kan jeg så give den? Værsgo. Tag en pizza. Yes. Yes, vi gav en pizza. Vi har lige givet en cheese pizza. Næ. Jeg tror faktisk, I også kan arbejde for mig herinde. Well, that's pretty cool, man. Okay, lad os lige hoppe herinde. Jeg kan se, vi har penge nok nu til... Oh, hvad er det her? Hvad er det her? Der er en ny knap her. Gear platform. Jeg ved ikke, hvad er. Vi tog den bare lige. Wow. Hvad er det her? Der er også noget her om. Sport giver. Alle mulige crazy ting her. Pizza giver. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er en pizza giver? Hvad er det? Er det en, der giver pizza ud nu, eller hvad? Jeg ved, okay, det der ved jeg ikke, hvad var. Jeg ved seriøst ikke, hvad det der var. Har vi fået en motorcykel? Vi har fået en motorcykel! Hvad ved I? Okay, jeg var lige bange for, at vi kunne komme til at købe alt muligt der. Prøv lige, jeg går lige hurtigt ind og sætter musikken af. Jeg vil gerne lige rigtig gerne lige høre. Vi skal ikke lige skrive op for det der. Jeg vil gerne lige prøve at køre på den her. Kør! Okay, der er selvfølgelig ikke nogen lyd, når det er, at vi sidder in-game. Okay. Vi synes, musikken er lidt for høj, men wow, den er dårlig til at køre. Det gider altså ikke have. Pizza! Pizza! Jeg ved ikke, hvad det er. Det er bare alle mulige ting, vi kan få. Jeg ved ikke lige, om der er nogle kunder. Kan vi få den her nu? Hvad gør den så? Hvad gjorde det? Wow! Okay, det blev mega lang bånd. Så de rører herhen nu. Det forstår jeg ikke, hvad det gjorde. Jeg ved ikke helt om hvad det gør faktisk. Jeg har ingen idé om, hvad det gør. Men det gjorde sikkert et eller andet awesome. Jeg kan rigtig lige se logikken nu, fordi vi stadig producerer stadig pizza, men vi har fået nogle ekstra bånd her. Og hvad præcis de lige gør? I don't know, man. Vi får i hvert fald stadig nogle rimelig nice penge ind her. Vi kan købe det her. Vi skal sådan set... der er en, der skal have en ostepizza her. Det får hun lige her. Værsgo. Det var så let. Og der er en til der. Du skal vel også have en ostepizza. Det får vi lige her. Kan jeg tage den pizza? Når jeg har den her. Værsgo. Det var så let. Hvor mange glade kunder har vi? Kan vi stå det her over, eller... I don't know. Og vi har 3 kunder, så det er vel bare det, det står for. At vi, altså, hvis vi har 3 kunder, så er det vel 3 glade kunder. I don't know. I hvert fald indtil videre sælger vi rimelig godt med cheese pizza, og det er mega nice. Jeg tænker lidt, vi skal lige se her, hvor mange penge har vi nu. Vi har en okay portion penge. Lad os tage biscuit base dropper. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved simpelthen ikke helt, hvad det er. Det er som om... Nå, den dropper den der ikke også et eller andet ned? Den der dropper også et eller andet ned. Vi laver noget andet her med den her. Biscuit... Hvad er en biscuit base? Hvad er det? Det har jeg seriøst aldrig hørt før. Det ord der, det har jeg godt nok aldrig hørt før. Det bliver jeg nødt til at lige slå op på Google Translate. Det tænker jeg bliver rimelig nødvendigt, hvis vi skal komme videre i det her. For jeg fatter ikke, hvad er en biscuit. Jeg skulle lukke min bærbar ned, by the way. Lad os lige se her. Det er vel et eller andet ekstra, vi kan sælge biscuit. Hvad fanden er det? Det har jeg aldrig set før. Det er sådan, når det er kiks. En kiksedropper, eller sådan noget kiks noget. Nice. Så vi kan sælge kiks også. Well, okay. Kan vi få den her også? Ej, vi har ikke stadig helt nok penge, men det er sådan ekstra noget, vi kan lave. Så dropper den sådan nogle kiks ned, som vi så kan sælge os. Mega smart. Jeg ved ikke lige, hvorfor det hænger sammen at sælge kiks. I don't know. Nå, lad os prøve at se her. Hvad er det her så? Biscuit cup base is well. Nu cutter den så også tingene. Okay, fint nok. Og så er der cream, som får creme på. Så er sådan der, så laver vi sådan nogle der. Mega nice. Okay, det kører meget godt. Nu begynder vi så også at få nogle penge via det. Det er mega smart. Vi laver bare pizza og det hele. Og da vi har lige, kan se, der er et par kunder herinde, der står ind og mangler lidt pizza. Det går selvfølgelig ikke. Hvad? Vi får lige en pizza der. Det var så lidt. Velkommen til Folks Restaurant. Skal du også have en ostepizza? Det hænder jeg lige til dig her i køkkenet nu. Værsgo, vi har lavet masser af dem. Vi har dem på lager. Du skal ikke tage dig af, den er lidt gammel måske. Okay, cup dispenser. Hey, fin cup dispenser. Og vi har 5, så vi får også en milkshake dispenser. Så vi har milkshake dispenser også nu. Okay, og hvad er det her? 12 happy kunder, så der mangler vi lidt flere kunder.
Hvad, og vi kan også få bord herinde in trance, det kan vi også købe. Men alt det der, det tænker jeg lige, vi vender med lige nu. Der, vi går lidt frem og tilbage her. Det jeg tænker, vi lige skal arbejde lidt videre på, det er herinde, hvor vi lige skal se, om vi kan få opgraderet her, den her cream her, til 5.500. Og vi får sådan okay, så det er bare lige at gøre. Se, man kan få alle mulige pizza delivery. Man kan virkelig meget i det her. Og se, det er jo virkelig noget langt der, det er jo helt vanvittigt. Nå, kan vi få den nu? Vi kan få den lige om lidt. Jeg tror lige, når det der kører igennem der, så burde vi have råd til en ding, ding. Sådan der, så får vi lige noget cream adder på, og nu får det altså en værdi af 350 her. Jeg tror virkelig, at de her kikset ting, eller ling, ding, dinger her, eller hvad det nu er. Sådan noget kikset kage, noget et eller andet, jeg ved sgu ikke helt. Jeg ved ikke helt. Det kan godt være, det har et eller andet specielt ord. Hvis nogen af jer ved det, guys, så skal I være velkommen til at skrive ned i kommentaren til det, så vi kan finde ud af det meget hurtigere. Fordi målet er lige pt. At tjene en masse, masse gode penge. Jeg prøver lige at hoppe ind her og se. Der er en. Oh, hello der. Du skal have en, hvad er det, hun skal have? Hvad vil du have? Hvad er det? Er det sådan noget her? Banana milkshake, det må være det, hun skal have. Kop. Nå, vi skal tage en kop. Og så skal vi have den her. Yeah! Er den fyldt op? Jeg tror, den er fyldt op. Banana milkshake, værsgo til dig. Kan jeg også, og hun vil også have noget, en pizza. Jamen, det må du gerne få. Vi tager lige en cheese pizza her til dig. Værsgo. Du må have en dejlig dag, og tak fordi du handlede her ved folks. Det er sgu dejligt. Og nu kan vi sælge sovs til pizza. Nice, vi får alle mulige gode ting. Jeg ved ikke, om vi får penge for at sælge de her ting også. I don't know, jeg ved det virkelig ikke. Det lægger jeg faktisk ikke helt mærke til. Men der kommer en kunde her nu, kan vi lige prøve at se. Vores cash ligger på 560, så vi vil gerne have en sovs til pizza. Lad os prøve at se her, hvor ligger der. Kom nu, Oliver. Nej, vi fik ikke noget. Nej, vi fik ikke nogen penge for det. Hvad skal vi så få ud af at have den her restaurant, hvis vi ikke får noget sådan nogle penge for det? I don't know, man. Vi har i hvert fald 7.400 nu, og det vil sige, at vi kan gå videre her med den her. Tag den her til 7.500 lige om lidt. Vi skal lige have en af de her pizzaer ind her. Boom. Sådan der. Og nu bliver vores kiks her altså 500 værd, og de kommer til at have rigtig meget værd. Næste skridt er 10.000. Så det glæder jeg mig til at se. Jeg ved ikke, om man på en eller anden måde sådan kan slå det der musik fra, for jeg synes, det er en lille smule irriterende at høre på det der musik. Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, man kan. Og det er hernede, man slår det der musik fra. Nice, okay. Fint. Det var bare lige fordi, jeg synes, det der musik der var rimelig irriterende at høre på. Sådan der. Så er der bare ingen musik, og så er der bare mega nice lyde her, for når vi får penge. Og vi har 4.000 allerede, så det går rimelig hurtigt. Så kan man også købe alt det her. En chefhat, pizza box hat, barista uniform, chef uniform. Vi skal have chef uniform. Hvad? Hvad gør det så? Sådan der, vi har fået chefuniform. Nice man, vi er selvfølgelig chefen her, så det skal ikke være nogen tvivl om, at den uniform skulle vi selvfølgelig have i en fart. Vi skal lige have en kop her, og vi skal have noget milkshake i her. Okay, jeg tror lige, det ramte mit arm, men det gør ingenting. Jeg mener for sådan ansat folk og sådan noget. 12 happy kunder, og du skal også have en pizza. Det får vi lige her. Jeg har taget en pizza til dig, værsgo. Jeg ved ikke helt, vi har 10 glade kunder lige nu. Vi mangler 12 der. Jeg ved ikke, om vi på en eller anden måde kan få nogen til at gøre ting for os. Vi hopper bare lige gennem vinduet der. Vi har breakfast gun-giver. What? Hvad er det? Sport-giver. Jeg ved ikke, hvad alle de her ting er. Jeg er bange for at komme til at trykke på dem. Cloud-giver. Balloons-giver. Åh, så vi kan give alle mulige ting, eller hvad? Pizza! Men det her, det gav os jo bare en pizza! Så ved jeg sgu lige helt, what the hell that is. Vi tjener lige en masse penge her. Vi har næsten 8.000 nu. Vi skal lige have en banan milkshake til hende her. Vi tager lige vores kop her, fylder den op her. Værsgo til dig. Der er en dejlig milkshake. Du må have en god dag. Tusind tak for. Og du skal også have noget. Undskyld, jeg er så hurtig. Du får også den her 12 glade kunder, guys. Jeg synes, det er fedt. Vi skal have den her nu. Nu har vi strawberry milkshake. Nu har vi forskellige milkshakes. Det er virkelig awesome, og det gør vel også, at vi på en eller anden måde får flere kunder end, kan man sige. Vi hopper lige herud og ser, hvad status er. Vi har pt. 10.450, det vil sige, at vi kan opgradere videre her til Marcello Dessert Pizza is worth 700 kass. Jeg ved ikke helt, det må være noget slik pizza eller sådan noget det her. Jeg ved det ikke. Virkelig, virkelig specielt. Vi kan i hvert fald ikke opgradere mere her lige nu, i hvert fald ikke, hvad jeg kan se. Vi kan lige prøve at hoppe herom og se, okay, det er det maksimale, man kan få. Så nu har vi vores pengemaskine her, som skaber virkelig mange penge. Det vil sige, at vi får jo 700 her, og så får vi vist også 550 her. Så pengene går sådan rimelig hurtigt op nu, hvilket er nice. Skal vi have en chef hat også? Vi skal lige have en chef hat. Boom.
sådan der, nu er vi fully suited up og klar til at få styr på den der restaurant her. Nu går vi ind her, hey hey, det er chef folks her, hvad skal jeg hjælpe dig med? Skal du have noget, du skal have noget pizza? Eller du får noget cheese pizza her, værsgo, er der andet du vil have, eller er du bare tilfreds, det er i orden? Det kunne være ret cool. Okay, vi kan også få, jeg tænker vi skal have sådan noget, nogle borde ind her, jeg tænker måske lige, jeg tænker lige få nogle vinduer ind, det kunne være ret godt at lige få nogle vinduer ind. Og så måske en indgang og sådan noget extended wall, så det bliver højere. Chairs og tables, det er sådan set allerede det næste, kan man sige. Vi tjener bare mega mange penge, og vi har cheese pizza, sauce pizza, og vi skal have 20 happy kunder der, og 15 glade kunder, der skal vi også servere chokolade milkshakes. Goddag, goddag, velkommen til Folks Pizza Fabrik. Hvad kan jeg hjælpe med? Yes, du skal have en banan milkshake, det finder vi lige her til dig, lige en kop. Super, lige op her. Værsgo. Værsgo. Er der andet, du skal have? Yes. Jamen, vi finder lige en ostepizza der. En margarita. Værsgo. Det var så lidt. Og så kan vi få den næste. Chokolademilkshakes. Yeah. Og vi har nu det. Vi skal have nogle borer ind. Bum. Så der borer. Mega awesome borer her. Det er nice. Vi mangler bare nogle stole. Det koster også hele 6.000. God damn, man. This is so expensive, guys. Og man kan også få en, hvad er det her, det er en barista uniform, det gider vi ikke have. En pizza box hat, det gider vi altså heller ikke have. Ja, vi kan sådan, wow, slap lige af, mand, et flyvende tæppe. Det er måske lige lovligt OP, det der vil jeg lige have lov til at pointere. Og det er nok noget, han har købt herovre. Hey, hvor køber man den her, jeg vil også sådan en flyvende tæppe. Magic, er den her? Okay. Nice. Vi skal have den nu, flyt dig ud. Okay. Ej, den er nice det her. Damn, det er fedt det her. Det er nok det fedeste jeg har set. Nu kan vi bare no-clip rundt med den her. Woo! I er for vilde, guys, ja. Hvad? Hey, der er en telefon. Ja. Ja, hallo? Au. Ja, jeg prøver at tage telefonen, så bliver jeg, mand. Ja, hallo? Det er, ja, hallo? Hallo? Undskyld, okay, vi smutter bare igen, ses. Hvad er der så her? Okay, vi kan lige ses folk. Er det min? Det er ikke min, der. Der er en VIP-butik her til dem, der er seje nok til at have det. Det gider jeg ikke have, jeg er ikke seje nok til VIP. Så er der en eller anden, det var den her Amazing Diner. Man kan give den et navn. Amazing Diner. Der har vi, du lavede Fox Games Pizza Factory. Det synes jeg lyder ganske fornuftigt. Hvor mange penge har vi nu? Hele 11.000. Og der er nogen, der skal have pizza. Det er helt fuldstændig glemt. Jeg beklager rigtig meget. Der er en pizza til dig, og du skal have en milkshake. Det finder vi lige her til dig her. Og du... please ikke sige, det var det, vi putter. Vi skal have en strawberry milkshake her til dig. Værsgo, værsgo. Og hvad skal du ellers have? Ja, selvfølgelig. Ja, du skal have en sauce pizza. Det får vi lige til dig her. Værsgo. Jeg ønsker dig en fantastisk dag. Tusind tak, fordi du handlede her ved Folks Army Game Man. Et eller andet. Vi mangler bare lige her pizza. Pepperoni pizza dispenser, så har vi virkelig det hele, når vi har fået den. Hvor mange penge har vi nu? Vi har masser af penge. Vi skal have nogle stole, det mangler vi også. Og vi skal have nogle extended walls, så får der. Og så skal vi have nogle entrance her, bum. Så skal vi have noget, vi skal have nogle stairs, som kan komme ovenpå. Så kan vi gå herop nu. Okay, så vi kan få en anden sal også. Vi kan have to sale. Godt nok få brugere, man har herinde, synes jeg dog alligevel. Goddag, velkommen til Folks Pizza. Yes, du skal have noget sauce pizza her, det får du lige her. Værsgo her, det var godt du handlede her. Ha' en god dag, gør. Tak for det. Yes, og der har vi bare lige en mand med et flyvende tæppe, mega cool. Jeg har faktisk aldrig set dig herinde før, dude. Så, men som du kunne forstå på nogle af videoer, så er det rimelig svært at komme ind. Og det er rimelig svært at joine, og være heldig til at joine mig sådan noget. Man skal være heldig til at finde det rigtige tidspunkt og så videre. Så I understand you guys. Nu har jeg også over 1000 followers på min Roblox profil, så husk, I kan gå ind og følge mig på min Roblox profil. Jeg hedder bare Folks Games derinde. Så I kan gå ind og følge mig, og så kan I joine mig i mine games, når jeg spiller. Ligesom mange af dem her har gjort, fordi I kan se at, jo, de er faktisk venner. Det er fordi helt i starten, der accepterede jeg jo venner, men så blev min venlist fyldt op og så sådan lidt. Nå, så må I bare følge mig. Så, men nogle gange så er der også nogen, der kommer ind, som ikke er det, hvis man er følger. Det er bare lidt svært at vide, hvornår jeg præcis er live og så videre og så videre. Okay, der er en kunde her. Goddag. Du skal have en milkshake. Yes, det får vi lige lavet til dig, og du skal have sådan en lækker en her. Jeg får helt lyst til milkshake. Jeg tror, når jeg optager den her video, så går jeg ned og køber en milkshake.
Jeg synes, jeg har lyst til milkshake. Jeg har set de der milkshakes der. Og milkshake, det smager så mega godt. Det er helt vildt. Okay, jeg synes, det er nice der. Det er ret godt der. Hvor mange penge har vi nu? 13.000. Skal vi ikke lige prøve at... Lad os lige bygge øverste etage. Lad os lige gøre det. Det må være målet. Den koster alligevel 6.000. Så det er alligevel en del penge, man skal smide i det. Vi går lige op her og fyrer den her. Bum! Lækkert. Og vi skal have tag. Det er i hvert fald ret vigtigt, synes jeg. Og vinduer her. Åh, man, vi mangler penge. Vi får vigtigt der penge lige om lidt. Det gør vi nu. Bum, sådan der. Så er der vinduer. Og mega meget der. Hvad er det her? Chairs and tables. 25 glade kunder. Vi skal have nogle flere glade kunder. Og vi kan få pepperoni pizza nu. Og vi kan få telefonen der. Er det bare mig, eller lød den ret irriterende? Soft drinks her kan vi også få. Vi får alle mulige nice ting. Vi skal have nogle glade kunder. Goddag og velkommen til Fox Pizza. Ja. Kommer det der flyvende tæppe ind der. Jeg synes, det er en ret cool butik, vi har her. Jeg håber bare, der vil komme nogle flere kunder, fordi jeg kunne godt bruge nogle flere kunder. Det er det, jeg prøver at sige. Det er virkelig det eneste, jeg prøver at sige. Prøv lige, vi kan få den her pizza delivery scooter herovre, tror jeg. Prøv lige, lad os lige se her. Hvad er det her? Spork giver, jeg ved ikke, hvad det er. Breakfast gun giver. Skal ikke? Cloud giver. Balloon giver. Rage table giver. Det ved jeg heller ikke, hvad er. Gravity coil giver. I don't know, hvad det er. Okay, og der begynder at blive... Der er rimelig mørkt herinde, efter vi har lagt tag på. Det ved jeg ikke helt, om jeg er så stor fan af. Men that's how it is, man. Okay, vi ser lige her. Hvad er det, vi mangler lige nu? Vi mangler penge. Det er det, vi mangler penge. Vi mangler penge, gør vi ikke? Hey, der er kommet noget nyt her. Restaurant name changer. Okay, vi kan skifte navnet. Okay, det kommer til at hedde... Nu prøver vi lige at se om Prezzi. Var det ikke Prezzi? Prezzi. Prezzi pizza. Jeg tror, det var det, der var navnet før tiden der. Nej, det virker ikke. Det må man ikke have. Goddammit. Okay. Vi tager F Pizza House. Ikke, guys? Det er det, vi tager. Det er det navn, vi tager. Det synes jeg lyder godt. Okay, og så har vi her... Pizza Delivery Vehicle der. Nice. Den kan vi få nu. Den tager vi lige. Er klar? The bike was added to your backpack. Så kører vi ud og henter nogle... leverer nogle pizzaer. Pizza folks is out, man. Wow! Hvem skal have nogle pizzaer? Jeg ved, om vi egentlig kan levere pizza ud. Jeg tror faktisk, vi skal have telefonen, før det bliver muligt. Wow, den drejer dårligt. Jeg vil hellere foretrække mit tæppe der. Det går både hurtigere, men vi har sådan en termoboks bagpå, så tingene ikke bliver kolde. Vi giver den i gas her. Okay, vi tager lige flyvende tæppe her. Hello! Undskyld, ventetiden. Jeg var lige ude og teste min nye scooter. I skulle se den. Den er mega cool. Okay, wow. Okay, vi har... Hvorfor har vi to scooter? Vi har to scooter, guys. I don't know why. Værsgo. Tag noget milkshake, for fanden. Nå, der er sgu da ikke noget. Undskyld, jeg skal ikke give dig et tomt glas. Det vil være sådan lidt. Tag et tomt glas milkshake. Det skal du ikke tænke på, du. Du skal have den der. Og du skal have den der. Værsgo. Tusind tak, fordi du handlede her. Hvor mange? Og vi har 25 glade kunder nu. Det betyder, at vi kan gøre noget. Vi kan få den her. Nu kan vi også give sodavand ud. Det er mega nice. Og lad os lige gå en tur ovenpå her. Og vi har Fanta og Cola. Nice. Og nu får jeg også lidt til Cola. Jeg er sådan lidt tørstig faktisk. Jeg tror det er derfor. Og så har vi her. Boom. Gratis bruger det hele. 32. Så får vi også lidt maleri. Og vi... Den her restaurant er blevet mega awesome. Du skal have en sauce pizza. Det får du her. Det ligger den helt oppe på 6'eren. Kan vi ikke sådan... Okay, vi skal ikke have scooter frem indenfor. Undskyld. Det stopper sådan lidt med min scooter inde i min egen butik. Det er ikke lige helt, om jeg er sådan en specielt stor fan af. Hvad den da? Har du nakket min pizza, eller hvad? Det her tror jeg vist ikke lige, du får lov til. Der er vist en anden, der prøver at komme og nakke min pizza her. Det kan du godt glemme, du. Glem det, du. Phone. Vi skal have sådan her til den her telefon her. Så vi mangler 4 glade kunder. Og så håber jeg på, at vi kan få lov til at levere en pizza. Hvis ikke kan det, så græder jeg lidt. Vi tager lige den her op her. Det flyvende tæppe, det er bare mig. Nice. Prøv lige at se her. Det er mega cool, det her. Ej, han står uden tøj på ham der. GG. Det er mega, jeg synes, det er mega fed, mega fed butik, vi har fået bygget os her i hvert fald. Og der er en, der skal have en pizza. Vi skal lige have, vi skal have så mange glade kunder som overhovedet muligt. Vi bruger en pizza. Værsgo. Skal du ikke have noget mere? Sig lige, du skal. Jo, han skulle ikke have noget mere.
Han skulle ikke have noget mere. For vi mangler det sidste her, jeg gerne vil have. Det er altså den her telefon her. Og det er bare den, jeg venter på. Og så kan vi i mellemtiden også købe alle mulige griner. Okay, i mellemtiden, så tager vi den her. Og så flyver vi lige herom. Oh, og så køber vi lige den her. Hvad det er, inden nu end er. Lad os se, hvad er det. Kan jeg tage den? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvorfor kan jeg ikke tage den? Har jeg taget den, eller hvad? Der er den her. Hvad er det? Hvad fanden er det? Det gider man da ikke have. Ballonger. Hey, hvad sker der? Boing. Okay, hvad er det her? Der er bord. Wow. Okay, jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg ved ikke, hvad der skete. Wow! Det er et angrebende bord, eller hvad? Jeg er sådan magiker med det her bord, eller hvad? Wow! Hvad var det? Hvad er det? What? Der var en eller anden, der blev smadret af et bord, eller sådan noget. Wow! Det er ham, der flyver rundt. Sporky, hvad er det? En gaffel. Nogen, der skal have en gaffel! Woo! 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 Magic! Magic, magic, magic. Du skal ikke fuck mig, mand. Du skal ikke køre mig, mand. Du får en gaffel i hovedet, mand. Woo, woo. Hvad er det her så? Den er cool. En gun. Hvad skyder vi? Jeg ved, vi skyder et eller andet ud. Jeg ved ikke, hvad vi skyder ud. Det er et eller andet, vi har. Prøv at se lige her. Useless ting, vi har her nu. Pizza! Vi har nogle dumme ting, vi ikke engang kan bruge til noget som helst, vil jeg bare lige gerne have lov til at pointere. Men nu skal vi altså... Nu har jeg ikke plads til min pizza. Hvad gør jeg så? Er det sådan noget med, at man kan ændre sin backpack? Er det ikke det? Vi kan lige lægge alt det her lort her, vi har. Den her, den er altså også rimelig grim. Ah! Ej, pizzaen vil vi gerne have, men vi ligger den der. Ja, for se, det giver bedre mening der. Hvem er det der kører på scooter uden foran mit hus? Det larmer helt vildt. Kan du lige være med at køre på scooter på mit hus? Det ville være rigtig, rigtig dejligt. Undskyld mig, må jeg tage den her pizza her, eller hvad fanden sker der, han? Okay, jeg må åbenbart ikke tage min pizza af en eller anden grund. Nu ved jeg ikke lige, hvorfor den... Undskyld, guys, det ved jeg godt ikke, hvorfor den gør. Kan jeg tage den nu, eller hvad? Jeg kan ikke tage en pizza til ham. Pizza, vil du have noget pizza, eller hvad? Så spiser jeg bare selv pizza. Ej, hvad sker der for det her? Det går helt amok. Jeg kan synes ikke tage den her pizza her. Jeg kan ikke gøre noget. Okay, nu kan jeg godt. Jeg kan bare ikke tage den der pizza. Vil du have en sauce pizza i stedet for? Cheese pizza? Nope. Fint nok. Vi tager dig først her. Du vil gerne have en milkshake cup her. Og du vil gerne have noget her. Værsgo til dig. Yes. Og du vil gerne have pepperoni pizza. Men det kan jeg desværre ikke levere til dig. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men du vil gerne have en Fanta. Fanta, bum, nice. Fanta, værsgo. Vil du også have noget andet? En ostepizza, det får du. Og det har vi allerede her, cheese pizza. Værsgo, og pepperoni pizza. Det kan jeg ikke gøre, jeg kan ikke tage den. Jeg ved ikke hvorfor. Måske har jeg den allerede i min backpack, eller hvad? Den er der. Lol, den var jo lige der. Det er derfor. Det beklager virkelig meget ventetiden, det var så lidt. Og der, du skal også have en pepperoni pizza. Værsgo til dig. Hvad kan jeg hjælpe dig med her? Du skal have en saucepizza, det har jeg lige her. Værsgo. Vi tager lige en af hver pizza, så har vi det sådan. Og så lige en... Nej, det behøver vi ikke. Okay, hvor mange her? Vi har 33 glade kunder. Vi har fået telefonen. Ringer den så, eller hvad? For jeg synes ikke rigtigt, den ringer. Den må jo ringe på et eller andet tidspunkt, så vi ligesom kan få en order. Jeg håber da på, at den ringer snart. Var det ikke noget med... Var det 35 glade kunder, vi skulle have for den her, eller hvad? Det her maleri her. 32, vi har den nu. Så har vi fået malerier. Nice. Jeg vil sige, at vi udvikler rigtig godt på den her butik, altså den er rolig. 40 glade pizzaer fra vores Oreo pizza. Ja, vi får et godt udvalg. Der er i hvert fald ikke flere kunder lige nu, og vi har købt alt det, vi kan, pt. Det eneste, jeg... Nu ringer den! Yes, den ringer! Hallo? Could I please have... And also... Hvad var det? Og det var det. Okay, ja. Til house 2. Ja, det ordner jeg. Vi har allerede pizzaen. Hvad for en pizza var det nu? Det kan jeg ikke huske. Nå, det er lige meget. Vi skal lige have lavet en milkshake op her. Det var sådan en her. Det ordner den nok automatisk for os. Okay, godt nok.
inden vi gør noget, skal vi lige have lavet, give ham en saucepizza, så tager vi lige en ny saucepizza med. Så tror jeg, vi har det hele. Yes, vi har det hele. Vi tager vores scooter her. Og ja, den har vi allerede. Okay, vi kører. Vi skal ned til hus nummer 2. Vi skal ned til hus nummer 2, guys. Vi giver den fuld gas ned til hus nummer 2. Der er også en eller anden, der får en ordre derinde. Det er mega cool. Sådan der. Goddag, goddag, goddag. Nu skal du se, jeg har en misæb chokolade lige til dig her. Og en ostepizza til dig her. Det er bare så lidt. Du må have en god dag. Der får vi også glade kunder. Vi kører tilbage. Der er skilt. Wow. Okay, jeg mister kontrollen. Oh, damn. Jeg er i live. Undskyld mig, hvem er det der, der står og fucker op her? Nu ringer den igen. Der er en anden, der kørt galt i mit hus, tror jeg. Det lyder virkelig irriterende lyd. Prøv lige at høre. Jeg tror, der er en eller anden bug eller sådan noget. I don't know. Der er en eller anden bug. Ja, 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 ja. Hvem er det, der ringer? Du skal have en cola. Og lige pas på. Der er blive. Jeg skal lige have der noget. Jeg skal lige have noget cola her. Nu fik jeg ikke fat på, hvad de vil have. Okay. Vi bliver nok nødt til... Jeg ved ikke, hvad hus det var. Vi bliver nok nødt til lige at tage vores tæppe her. Fra lige for at cheat. Vi bliver nødt til lige at køre ned og se, hvad kunden skulle have. Hvad for hus det var. De står hernede. Yes. Undskyld her, det var virkelig undskyld, jeg nåede slet ikke at høre, hvad du skulle have, men du får lige en pizza der. Ses! Kan du ikke, sluk lige din motor? Åh, oh, dejligt. Det var da helt vildt. Nå, det er ikke engang ham. Hvad er det, der larmer? Der synes et eller andet, der er gået i hak herinde, altså det er helt forfærdeligt, så meget larm der er. Okay, det vi gør nu, det er, hvor mange kunder vi har, alle de kunder, vi skal have for det her. Og så den sidste her, det er åbenbart 50 glade kunder, og så videre og så videre. Man kan alle mulige ting. Jeg tror sådan set, vi har nået rigtig meget af det, at vi sådan ligesom kunne i det her game her, guys. Jeg synes i hvert fald, det har været super grineren at lave det her mega nice afsnit til jer. Vi kan lige tage den her frem her, så det sådan er mega cool. Og nu ringer telefonen også igen, det er satme typisk. Vi har godt nok travlt, må jeg sige. Holy moly, vi har travlt, guys. Men jeg vil runde den episode af nu, og sige tusind tak, fordi I så med, guys. Husk at smide videoen her, ikke kæmpe stor like, hvis du godt kunne lide den. Og ellers er der ikke så meget at sige, at vi ses meget snart igen. Og hvis du er ny, så mange er velkommen til min kanal, så er du meget velkommen til at smide et kæmpe stort subscribe for at holde optaget på kommende videoer. Sidst du alle sammen, det var Fox Games her. Hey, hey, man.